Hej, vi vil gerne fortælle om den sociale arv. Social arv er, når du arver holdninger, personlighedstræk og uddannelse fra dine forældre. Der er to former for den sociale arv. Den negative sociale arv og den positive sociale arv. Og det vil sige, at hvis du for eksempel er opvokset i et hjem under dårlige levekår og som barn af ufaglærte arbejdere, har du en dårligere chance for at opnå en højere placering på arbejdsmarkedet, end hvis du er opvokset i et hjem under gode levekår og som barn af akademikerforældre. Ja, jeg vil fortælle om dobbeltsocialisation. Også kendt som, eller som også set som the butterfly effect, måske. Hvor vi har barnet her, institutionerne her, faren og moren her, ikke? Og den har også sammenhæng til den her. Vi har bare skrevet den lidt lettere op. Det er, vi har barnet her, barnet er i fokus, så har vi forældrene, nærmiljø, dagsinstitution og skole. Og det er barnet, som får indtryk fra alle de her 4 steder, altså skole, dagsinstitution, nærmiljø og forældre. Og når barnet så får alle de her indtryk, så danner barnet sig. Og det kan jo være godt for børn, som kommer fra en familie, hvor den negative sociale arv, den er ret bærende. Så i sådan et tilfælde, der vil det være godt med dobbeltsocialisation, fordi at barnet så nu får indtryk fra 3 andre steder end forældrene, og dermed måske får en bedre dannelse, end hvis det kun var forældrene. Ja. For helvede, mor. Hvad fanden er det for en råd? Du ved godt, socialrådgiveren kommer i morgen. Ved du hvad, de kan rende mig, mand. Fanden, jeg skal bruge nogle penge. Giv mig nogle penge. Jeg har sgu da ikke nogen penge, mand. Du kan tage de der flasker, hvis du vil noget, mand. Du har ikke fået noget at spise i 2 dage. Giv mig nogle ordentlige penge. Jeg er lige glad med dig, mand. Hvad fanden vil du have, jeg skal gøre? Fuck nu bare af med dig, mand. Fuck dig, mand. Men skat, hvordan er din dag så forløbet? Vores samfundsfagslærer har omsider evalueret vores aflevering omkring social stratifikation. Det var sandelig også på tide. Tænk sig, at en højtuddannet lærer kan lade unge mennesker med så vidtrækkende kompetencer som du gå rundt og vente på sig. Men din karakter vil afspejle din hårde indsats. Så bestemt. Imidlertid vil jeg påstå, at jeg med min fortjeneste burde være givet en karakter højere. Min lærer bedømmer min aflevering til at ligge på et 10-tal. Jamen, hvis du har den opfattelse, at din karakter ikke er præget af din hårde indsats og dine kompetencer, så synes jeg altså, at du skal gå til din lærer og spare det med ham. For helvede, hej mor, mand. Hvad fanden er det for en råd? Du ved godt, at socialrådgiveren kommer i morgen, mand. De kan rende mig, mand. Hvor fuck har du været? Jeg har sgu da været hos Camilla. Jeg skal ikke bruge nogle penge, mand. Du skal ikke bare komme her tid og utid og bede om penge, mand. Du kan tage de der fucking flasker, hvis du har ikke fået noget at spise i 2 dage, mand. Ja, det skulle da ikke give min skyld, mand. Hvad fanden skal jeg gøre hjemme hos Camilla, mand? Hendes mor er junkie lige præcis som... Skat, hvordan er din dag forløbet? Vores samfundsfaglærer har omsider rettet vores... Nej! Jeg ved ikke, hvad der sker. Slet det! Ej mor, hvad fanden, mand, for helvede. Hvad fanden laver du her, mand? Hvad fanden er det for noget råd, socialrådgiveren kommer i morgen? De kan rende mig. Jeg skal bruge nogle penge, mand. Det gik jo meget godt før, mand. Hvad siger du? Det er jo en socialrådgiver, der kommer der med det. Jeg ved det ikke. Jeg tror i hvert fald, det er. Okay, kom nu kører den.